Hej sammen, Axel her, og velkommen tilbage til et nyt våbenreview. I denne her omgang, der skal vi snakke om en machine gun, der hedder LSAT'en. Og når det er en machine gun, er det selvfølgelig et support-specifikt våben, så du kan kun bruge det som support. Men hvad kan den så, denne LSAT? Jo, LSAT'en har en rate of fire på 650, hvilket er rigtig, rigtig lavt i Battlefield 4. Især i med en max damage på 25, hvilket er det samme som de fleste standard assault rifles har. Om assault riflesne, de skyder tit over 700, 750, 800, 900, 1000 rate of fire. Så derfor har det her våben, det bliver virkelig outdamaged i close quarter, og derfor ikke særlig godt i close quarter. Man kan få det gjort med den, og det, der er nogle våben, der er svære. For eksempel sådan et som RPK 74M. Den har kun en rate of fire på 600. Men ja, man har det virkelig, virkelig svært med LSAT'en i close quarters. Så der, hvor man egentlig skal bruge LSAT'en, er på medium til lang rækkevidde. Især medium rækkevidde fungerer våbnet rigtig godt på grund af sin lave recoil. Med et optræk på 0,25 op, 0,25 til venstre og 0,25 til højre, er våbnet meget, meget nemt at kontrollere, især med den lave rate of fire. Og så er der det, som gør våbnet unikt. Det er dens first shot multiplier, som er på 1, hvilket er meget, meget, meget lavt. Det er faktisk sådan, at hvis du sætter et angle grip på, får det første skud mindre recoil end skuddene bagefter. Så det er selvfølgelig den eneste måde at løbe det her våben på, fordi det er det, der gør det specielt. Over for f.eks. QB95-1'eren, som rent faktisk har den samme rate of fire, nogenlunde den samme recoil, men den har bare en højere first shot multiplier. Men den her first shot multiplier, som LSAT'en har, gør den perfekt til tap fire. Det vil sige, på medium rækkevidde kan du sige tap, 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 og din skud har faktisk mindre recoil, end hvis du holdt den inden. Denne taktik kan du dog ikke bruge i nærkamp, men der er våbnet generelt stinker alligevel, så det betyder ikke det store. Men du kan selvfølgelig nogle gange klare dig ud af nogle situationer, hvis du er heldig. Problemet er så, at når våbnet er et våben, der er bygget til lang rækkevidde, så er det rigtig ærgerligt, at det har en maksimum skade kun på 25 og en minimum skade på 18. For det gør, at du faktisk skal have rigtig, rigtig mange skud ind i dine modstandere, før du kan slå dem helt ihjel. Hvilket gør, at jeg vil sige, at det her våben er bedst på medium rækkevidde. Og det gør, at man skal spille en helt speciel spillestil, hvor man ligesom løber de rigtige rækker i banen. Sådan så du hele tiden har medium rækkeviddes engagement. For hvis du kommer op på lang rækkevidde, så tager sniperne dig ud. Du kan nogle gange få en fjende taget ud. Men det bliver alligevel svært, fordi du skal ramme dem så mange gange. Så før, når du har killet dem lidt med din skud, så er de allerede gået i dækning bag et eller andet. Så LSAT'en bliver lidt et slags campervåben. Det er et våben, der er perfekt til at holde en MCOM i rush. Hvis du lige holder dig lidt længere tilbage end frontlinjen, så kan du bare sidde og tapfire mod de fjender, der kommer løbende, søg dækning, de fjender begynder at skyde efter nogle andre, du kigger frem og tapfire lidt mod dem igen, og kan få nogle gode kills der. Men ja, den fungerer kun godt i få situationer. Det er ikke som en M416, en AK eller en Ace, som bare virker godt i alle situationer. Med det her våben bliver du nødt til at tænke over din spillestil, og det gør det selvfølgelig sejt, at du, hvis du kan klare dig godt med det, men det gør også bare, at det er rigtig, rigtig svært, og det kan være lidt frustrerende til tider at bruge. Men når du endelig får en god flanke, kommer op et sted, hvor du virkelig kan udnytte din tapfire, og virkelig kan udnytte dit våbens præcision, det er der, hvor det bliver nice at bruge. Og det er der, hvor at du virkelig kan komme op og få nogle lidt fede killstreaks. Men det er stadigvæk ikke en af de højst skadende våben i spillet, og det er ikke et tryhard våben overhovedet. Og hvad for nogle attachments vil jeg så sætte på? Jo, det er helt sikkert, at du skal have et ankle grip eller et folding grip, altså de to grip, der fjerner noget af din first shot multiplier, for det er nemlig våbnets specielle enhed. Hvis du ikke gør det, er våbnet lort, så det handler bare om at få unlocket et af dem hurtigst muligt. Udover det vil jeg bare tage det sigtekorn, du selv bedst kan lide, måske tage et med en lille smule forstørrelse på, enten et holographic eller noget, et engangssigte, og så bruge et fold-up ekstra sigtekorn med to magnifier på, til at gøre, at du lige får lidt ekstra rækkevidde. Men man kan selvfølgelig også bruge et af de lidt større zoom sigtekorn, et 4x scope eller et eller andet, men jeg har ikke haft den store succes ved at gøre det i alle situationer. Nogle gange virkede det, nogle gange virkede det ikke.
Men det jeg helt klart havde størst succes med, var et ACOG sigtekorn med et fold op 2 times magnification på, som ens accessory hedder det. Axel, lad os snakke dansk. Og så den sidste ting, selvfølgelig Barrett Attachment. Der vil jeg helt klart vælge at lade være med at putte noget på, fordi du har så lidt recoil, så du har ikke brug for et muscle break til at fjerne noget af det recoil. Og du kan måske putte en flash suppressor på, når du unlocker den, men der skal man tit have rigtig mange 100 kills med våbnet for at få den. Så det er lidt af et grind at få det med et våben, som egentlig ikke er super duper der spillende. Det har sine positioner nogle gange, du kan nogle gange have dine gode pladser med det her våben, men for det meste er det lidt en struggle, efter min mening. Der er sikkert nogen, der bare kan knuse folk, men det kunne jeg altså ikke. Jeg følte mig lidt irriteret for det meste, og kom ikke så højt på scoreboardet, som jeg ville have gjort med et af de lidt bedre LMGs. Så ja, for lige at opsummere våbnet, så er det vigtigt at finde en bane, hvor du får nogle sådan medium engagements. Sørg for at udnytte dens lave first shot multiplier ved at putte et ankle grip på, og så tapfire på medium afstand, og i close quarters så bare håbe og spraye så meget du kan med de der 100 skud, som du har. Og så selvfølgelig sørg for at få reloadet steder, hvor du ikke bliver skudt, men det betyder ikke det meget, når det er så meget, når det er en LMG, fordi der lader du altså ikke så tit. Så ja, et svært våben at bruge, men med lidt øvelse og med den rigtige strategi, så kan du godt nå nogle vegne med det. Og det er egentlig alt, jeg har at sige om Elsatten. Et svært våben at bruge. Husk at give en kommentar om, hvad for en våben I kunne tænke jer, jeg kiggede på næste gang. Jeg tænker på at tage en assault rifle, for det har jeg ikke gjort endnu. Og så husk at give videoen en like, hvis I kunne lide den, hvis I følte den brugbar. Og skriv, hvis der var noget, jeg glemte at snakke om omkring våbnet, så jeg kan gøre det bedre i min næste video. Jeg vil meget gerne have noget konstruktiv kritik. Tusind tak, fordi I så med. Ses.